vi taget til Italien til universitetet i Torino. Sometimes verbal suggestions are more important than the specific action on the drug. Det her er Fabrizio Benedetti, en af verdens ledende placeboforskere. Ved hjælp af de nyeste scanningsteknikker undersøger han, hvordan hjernecellerne bliver påvirket af placebo. What you tell your patients produces some changes, some specific changes in the patient's brain. På baggrund af forsøget i Denver bliver Benedetti inspireret til at lave et nyt placeboforsøg med Parkinsons patienter. Normalt får Parkinsons patienter medicin, der indeholder dopamin, og det lindrer deres symptomer. I Fabrizio Benedettis forsøg tror patienterne, at de får aktiv medicin, men i virkeligheden er der kun saltvand i kanylen. You tell the patients now your motor performance is going to improve. Og hvis patienten tror på det, sker der noget. Ved hjernescanninger fandt Benedetti overraskende ud af, at helt specifikke nerveceller i hjernen blev aktiveret. You give fresh water or the usual sugar pill, and this is induced the release of dopamine. Og stoffet får musklerne til at fungere normalt igen. After placebo administration, there is a striking decrease in the symptoms of Parkinson's disease. Forsøg har efterhånden vist, at placeboeffekten påvirker et hav af sygdomme i større eller mindre grad. That's a quite amazing interaction between mind, complex mental activity and the body. Men hvornår virker placeboeffekten bedst? Forskningen viser, at jo større forventninger man kan give patienten, jo stærkere er effekten. Hvid kittel virker bedre end ingen kittel. 4 kalktabletter om dagen er bedre end 2. Nogle farver på pillerne virker bedre end andre. Indsprøjtning virker bedre end piller, og operationer virker bedre end indsprøjtninger. Især ved operationer, der kan der være grund til at tro, at en del af effekten kan være en placeboeffekt. Fordi at det tit er højt uddannede personer, der udfører operationerne, og der er tit meget store forventninger til de operationer. Det er virkelig et indgreb, der kræver meget, og der koster meget. Og det er ikke kun Parkinsons patienter som Judy, der har lavet snydeoperationer på. Man har lavet lignende forsøg med knæoperationer og hjerteoperationer. Og i flere tilfælde viste det sig, at placebogrupperne fik det lige så godt, som dem, der fik de rigtige operationer. Altså folk, der arbejder stringent med placebo, vil sige, at mange operationer er måske bare en stor placeboeffekt. Men placebo har faktisk en ond tvilling, nocebo-effekten. Det betyder, at når vi har negative forventninger, så påvirkes kroppens celler lige så kraftigt, som hvis vi har positive forventninger. Det var det, der skete for den 26-årige mand i det medicinske forsøg. Han troede, han skulle dø, og derfor reagerede kroppen så alvorligt. Forskerne har derfor undersøgt, hvordan negative forventninger kan føre til fysiske symptomer. Sammen med Fabrizio Benedetti har vi lavet en større undersøgelse af nocebo-effekter. For eksempel har man lavet forsøg med en ny type af migrænemedicin. Patienterne fik at vide, at der kunne være bivirkninger. Så får de ved den milde behandling at vide, at du skal vide, at der kan være den bivirkning ved den her behandling, at du får lidt hovedpine. Hvorimod, hvis de bliver indrulleret i et forsøg med den meget stærke medicin, så kan de få at vide, at det her det kan føre til opkastning og spiseværing og svære mavesmerter. Patienterne i placebogruppen, som kun fik kalktabletter, blev også advaret mod bivirkningerne. Dem, der var i den milde gruppe, havde milde bivirkninger. Dem, der var i den medium gruppe, havde medium bivirkninger. Og dem, der var i den svære gruppe, de havde svære bivirkninger. Så vi kan simpelthen se, at de her patienter, de har udviklet de bivirkninger, som de er blevet fortalt om, at der kan være en sandsynlighed for, at de udvirker. Så det er et eksempel på, at det, at man får nogle forventninger om, at der kan ske en forværring af ens tilstand, at det ser ud til rent faktisk at kan give en forværring af ens tilstand. Via tankens kraft kan vi altså blive fysisk syge. Men kan negative tanker ligefrem være farlige? David taget til Rutgers Universitet i New Jersey for at finde ud af. There are people who are saying their health is very poor, and yet there's nothing wrong with them at all, and we've found people like that in our studies. Ellen Eidler er ekspert inden for det, som kaldes selvvurderet helbred. Her beder man simpelthen folk om at vurdere deres eget helbred på en skala fra 1 til 5. Hvor 1 er meget dårligt, og 5 er meget godt. It turns out that in maybe over 100 studies now, beginning back in 1982,
that people who rate their health as poor or fair are much more likely to die over a follow-up period when they're compared with people who say their health is excellent. It's a very surprising finding, but it's a very strong one, and there have been so many studies now. Så det vil sige, at hvis to personer er lige raske, men den ene tænker negativt om sit helbred, og den anden positivt, ja, så dør den negative langt tidligere end den positive. Men hvor farlig er denne negative selvvurdering så i forhold til de andre skadelige livsstilsfaktorer, vi udsætter os selv for? Even after you take account of their physical health status, their age and gender, and in addition to that, lifestyle behaviors like smoking or drinking or overweight or physical activity, yet the self-rated health, the simple answer to this question, has been a significant predictor of mortality above and beyond all of those things. Tallene viser altså, at negativ vurdering af helbred er farligere end overvægt, druk og rygning, og korter skønsmæssigt livet af med ca. 10 år i forhold til positiv selvvurdering. If we look at the status of health in the world and disease and illness, we'll find this, that far less than 10% of illness has to do with the physical, organic body. Bruce Lipton er cellebiolog og har forsket indgående i, hvad vores bevidsthed og tanker betyder for vores helbred. Your belief causes actions of the brain to secrete chemistry, which correspond to the belief. In other words, if I'm in love, I'm not releasing stress hormones. I'm releasing harmony and love hormones. So whatever I perceive, I release chemistry that matches that perception. And that chemistry changes my physiology and my genetics dynamically. So the point about it is this: then as I change my mind, I change my chemistry, which changes the fate of my cells. Now we have the direct connection between how did mind alter the fate of the cells. Så både placebo- og nocebo-effekten virker ved, at vores tanker direkte påvirker kemien i hjernen og dernæst hele kroppen. The mechanism, let's say, of a nocebo effect is simply this: I'm afraid that something's going to happen. So I'm in that moment of fear, I start releasing stress hormones. The stress hormones go into the blood and affect the cells of the body to change them from a growth into a protection posture, which changes the genetic activity, shuts down the immune system. Because when we're afraid and stress hormones are released in the body, we shut off the immune system to conserve energy, to run away. So the stress hormones shut off growth, and the stress hormones inhibit the immune function, and those two activities alone cause the system to be exposed to disease. Bruce Lipton mener derfor, at det er tankernes kraft, der styrer vores gener, og ikke generne, der styrer os. It's the power of belief. It's not the power of positive belief or negative belief. It's the power of belief that overrides and controls the biology of the body. Med denne viden om placeboeffekten kan man spørge sig selv, hvor stor den reelle effekt er af al den medicin, vi går og tager. Vi er taget til det nordlige England, til Hull Universitet, hvor en af verdens førende placeboforskere sidder. Og det han har fundet ud af, vil helt sikkert chokere mange. I was surprised to find how small, even in the published literature, the difference between drug and placebo was. Irving Kirsch er professor på Hull Universitetet i England og har forsket i placeboeffekten ved lykkepiller i mange år. Kirsch og hans forskerteam lavede en såkaldt metaanalyse, hvor de undersøgte 47 kliniske forsøg med de 6 mest anvendte lykkepiller. De vil vide, hvor stor placeboeffekten var. We found that the people who were given antidepressant drugs got better. That didn't surprise me. We found that people given placebos, dummy pills, pills with no active ingredient in it, they got better as well, and the difference, and this was the surprise, the difference was very, very small. It was so small that by official standards, it's not considered clinically significant or clinically meaningful at all. Metaanalysen viste, at 75% af effekten af lykkepiller er placebo, og dette vakte opsigt blandt andre placeboforskere. There is compelling evidence that more or less 75% of the effect is due to a placebo effect. Men Kirsch fandt efterfølgende ud af, at der var foretaget en masse forsøg med lykkepiller, som medicinalfirmaerne aldrig havde offentliggjort.
Han søgte derfor aktindsigt hos den amerikanske lægemiddelstyrelse, og med alle de uofficielle tal lavede hans hold en ny analyse, der viste, at placeboeffekten var endnu højere end de 75%. Den var helt oppe på 82%. If you look at the whole picture, including the published studies, most of the studies do not show even a statistically significant difference between drug and placebo. Kirsch's analyse samt en helt ny analyse fra 2010 viser, at der kun er en medicinsk effekt for de allersværest deprimerede patienter, som ifølge Kirsch udgør ca. 10% af alle, der tager lykkepiller. Lægemiddelstyrelsen, der godkender medicinen, erkender, at den medicinske virkning af lykkepiller er ringe. Der er nogle undersøgelser, som viser, at placeboeffekten faktisk kan udgøre helt op til omkring 80%. Jens Heisterberg er ansat i Lægemiddelstyrelsen og er også med i EU's rådgivende organ, der er med til at godkende nye lægemidler. Der er så stor en indbygget fejlrate, når man laver undersøgelser over for placebo. Og man skal behandle et sted mellem 5 og 10 patienter, før man har en patient, som rent faktisk har haft en effekt, en markant effekt af lægemidler. Hvis kun cirka hver 7. har gavn af behandlingen, så vil der ud af de 350.000 danskere, der tager lykkepiller, være cirka 300.000, hvor medicinen ikke har nogen effekt. Til gengæld bliver de udsat for en lang række bivirkninger. There are a lot of significant side effects that these drugs can cause, including sexual dysfunction, headache, nausea, vomiting. Second is that getting off them can be difficult. Lægemiddelstyrelsen mener alligevel, at det er acceptabelt, at alle de mennesker betaler for noget, der ikke virker medicinsk, men som har bivirkninger. Jeg synes, der er en fornuftig balance mellem den gevinst, der er, og de bivirkninger, der er. Det er jo ikke alle patienterne, som får bivirkninger. Så selvom det lyder meget, at man skal op på at behandle 5-10, før man får bare en, der har gavn af lægemidlerne, jamen så må man jo sige, for den ene, der så bliver helbredt for sin depression, jamen der er omkostningen så, at der er 5, 6 eller 7, eller hvor mange det nu er, som skal behandles uden at få en rigtig god effekt. Lykkepiller virker. Folk får det bedre. Men det er troen på, at de får det bedre, der virker for flertallet. Ikke selve medicinen, mener Kirsch. People spend a fortune on these drugs, and the problem is that they don't chemically make people better. There are alternatives, and one of the implications is that people ought to be not turning first to pills, but turning to alternative treatments that don't involve medications, that don't have side effects, that don't carry the risks that antidepressants carry with them. Og Kirsch peger på 2 effektive alternativer til lykkepiller. We know that physical exercise can help alleviate the symptoms of depression, and the side effects of exercise are excellent. And you might look for the kinds of psychotherapy, like cognitive behavior therapy, that have been shown to work and produce lasting results. Igennem en årrække, der har man set sjæl og legeme som værende adskilt. Og noget af det, man forsøger med placeboforskning, det er at prøve at forstå, hvordan hænger de her 2 sjæl og legeme sammen, og hvordan kan de bidrage til behandling. Hvis vi skal tænke placebo-nocebo-effekter ind i det, så vil det kræve, at vi vender bøtten på hovedet, og vi tænker helt anderledes. One of the main aspects is to induce and to trigger actually hope in the patient. We are dynamic and our lives change with our belief system. And if we know that and own that, then it says we are masters